Hvad skal vi lave i dag? Jeg ved det ikke. Nej, skal vi så på sådan en kanalrundfart med resten af MM Radio? MM Radio? Ja, MM Radio, du ved. Hvad er det? Det er den mest useriøse radio i verden. Det lyder fedt. Ja, ikke? Jo. Jeg kender en båd. Jeg kender en båd. Jeg kender en båd. Jeg kender en båd. Der på rundfart det der ud. Og hun kan sejle, der er så langt. Hun sejler ud i vores kanal. Jeg vil fortælle dig, at jeg kender en båd, som altid viser dig det bedste som en herre. Og viser os, at hun er til besvær. Der findes intet, som hun ikke vil vise. Husk på, det er mig, der kender en båd. Ja, velkommen til kanalrundfarten. De bedes venligst tage pladsen til turen, der begynder om 5 minutter. Du vil se deres billet. Ready for